Hej og velkommen til. I dag der er simpelthen kommet nye weekly challenges. Og hvad det går ud på præcis, det ved jeg ikke lige endnu. Jeg har ikke lige set dem. Hvad det er, Aquaman? That's different type of fish in single match. Man får stadig ikke tridenten. Oh my god. Nå. Chest og armor box i Misty. Vi skal have kills ved The Authority. Collect floating rings at Lazy Lake. Jeg går ud fra, at det giver mening, når man er over. Stands on top of a crane in Rickety Rick. Okay, det skal, ja, okay. Så skal man sidde ind i en mark og gøre det. Det er lige meget. Det er jeg god til. Det er jeg rigtig god til. Og så er der her. Jeg skal ødelægge to biler. Inden for 60 sekunder efter landet i retail room med battlebussen. Okay. Wait, what? Jeg skal lande en helikopter. Bunden af Steamy Stacks. Okay. Ja, okay, fair nok. Det ja, okay. Så vi skal bare flyve den derhen eller andet, eller er det det? Okay. Det går mig, der tænker, at det er mere avanceret, end det egentlig er. Men jeg tænker, at vi skal ind og spille her. Er det noget specielt? Solid Gold? Ja. Det altså, det er bedre det der one-shot, der var den anden dag, men det går godt der. Ja, men vi må forklare de her challenges, så lad os bare komme i gang. Men det er lidt spændende, der er Solid Gold. Solid Gold? Game mode. Hvorfor er det spændende? For så kan vi klare Weedy Challenge i Solid Gold. Og så kan man få en masse XP ved at åbne de der rare chests. Jeg tror nemlig kun det er rare chests, der er i Solid Gold. Fireworks around Lazy. Ej, der kom fireworks. Okay, den har du også som en daily challenge. Okay, tænk på mig. Okay, det er nok noget, fordi ja. Så er det sådan nogen, der er placeret, ligesom der engang var rundt på det gamle map også? Eller er det sådan et item? Ja, jeg tror, det er nogen, der er sat. Ikke, for det var der engang på det gamle map, hvor de skulle rundt og hyppe med. Ja, det tror jeg. Og lidt gold. M for more information. Der står all weapons are legendary, grenade and rocket launchers are in supply drops. Og man får mere sten og metal, når man farmer. Jeg lander her. Eller så bare lander pickaxen der, så må jeg se, om jeg får et våben også. Okay, jeg lander herover. Jeg kan ikke, jeg lander på et våben. Ja, det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Jeg lander. Han går bare efter bilen. Det gør jeg også. Jeg er en good guy. Jeg dræber ham ikke. Okay. Der var en bil. Han tager min bil! Så tager du den der, så tager den her. Så, jeg fik min biler. Og jeg dræber ham nu, for nu ved jeg også, at han har fået en bil. I'm that type of girl. Der er folk her også. En infantry, what? Okay, det er ikke rigtigt. Bare satisfying, og der var aldrig godt guld floor loop. Ja, men det er ikke satisfying, når han tænker, at jeg er bedre på mig og mere. Han holder på G! Jeg ramte mig selv! Han nåede sig selv. Jeg ramte mig selv! Det kan ham her også. Til... Nå, okay. Jeg kom til at hoppe, og så ramte jeg de der reoler inde i butikken. I stedet for. Mm-hmm. Der. Han har mere liv. Han har 20 HP. Han har fået fuld skjold. Okay, så det er andre våben. Okay, så er det faktisk meget grinere. Big Pumpen var med. Er han også det? Ja, hun havde Big Pumpen hende der. Nej, jeg er død til Big Pumpen. Okay, så er det faktisk meget grinere. Så prøver man lidt andet igen. Og shit, der var skjold i den. Det er lavt. Okay, det havde jeg ikke set. Ej, så. Okay, det er også uheldigt, det blå skjold, du får. Ja, det gemmer sig oveni. Ja, det gemmer sig, ja. Og armor box i stedet. Ja. Han er knocked. Ja. En lige ned foran her også. Der er hvid. Nice. Wanna do my challenge? Hvad med... Nej, det var... Der er en mere omkring okay, mig. Okay, en fryser tæller også. Nå, okay, ja. Det er rigtigt. Om der er en om på shadow. Jeg kom til kast. Jeg troede, jeg kunne holde det. Det kunne jeg ikke. Jeg havde ikke. Ja. Okay, jeg går lige om på det. Yes. Hvor er der? Der er en armor crate der. Bot. Skred hende her bare. Nej, jeg er done. Det er ikke. Jeg tror måske, der er to hold, højst. Så er det den ene. Nice. Det er crack derop. Skred. Der er en mere. I hvert fald her. De er nede i huset nu. De er helt nede. Lige nede mig, ja. Nej, der skaldet 100. Jeg er langsom! Okay, det er fint. det føles dejligt at spille med en Big Pump igen, faktisk. Der er nogen herovre ved mig. Chucks Bush, desværre. Hvad? En guld combat shotgun!
Nej, seriøst, nej! Nej! Jeg skal bare ikke ramme den også. Han er meget low. Ja. Nice. Ej, jeg var herinde. Okay, det er et godt game mode her. Vi spiller alt andet. Jeg troede, det var en hunting rifle, der, sådan, der så på en sådan lang optag. Det er også lang, ja. Som man siger, vel, ja. Floating rings i Lazy Lake. Nå ja, det er rigtigt, det skal vi også lige nøkke. Der er også en derovre. Det er jo, jamen, ja, jamen, de der fireflies der. Wait, nå, man kan kun tage den en. Awww. Nå, men så er der en, du kan tage derovre. Okay. Give me your firework. Yeah. Er den så for mega fancy? Whee! Det var godt nok et sølle firework, men okay. Hvad fuck er det her? En proximity grenade launcher? Nå, de er der også, ja. Dem kan jeg ikke huske, hvad er. Det er sådan, de skyder på impact. Eller de springer på impact. Når den registrerer, at den fjende i nærheden, så springer den. Nå, no, så altså det er bare sådan en proximity mine ting, som du kaster. Ja. Hvor er firework her også? Hvor spawner de der fireworks hen? Bare rundt omkring. Bare rundt omkring? Ja. Nu skal jeg markere alt og se, hvad det er, fordi det er guld. Ja. Yeah. Ah, et guldvåben. Jeg ved ikke, om jeg vil kigge efter, for jeg har sådan det lunder, du vil have. Ja, yeah, true. Hallo. Ej. Fik du kampen anden? Nej, det gik ikke godt. Hvor der ligger en proximity bugger der. Ja, den unhygger sig. Og han har gigantus hoved, ham der. Det kunne jeg næsten ikke sige. Gigantus hoved? Gigantus hoved. Han har ramt 130. Nice. Han død. Nej, nu skal du bare få ham, Kels. Ej, du træls. Sorry. Jeg fik ham. Nice. Var det en heavy sniper, han skød med? Ja, det lød bare det lød meget voldsomt, den skød mig. Det virker ikke. Jeg rammer ikke lige noget. Mm-hmm. Han skaldede lige mig. Han skaldede lige mig. Nice. Jeg har ramt. Jeg savn combatten, mand. Okay. Han ramte 23. Nice. Bagfra. Ja. Jeg synes, jeg kan bruge det midkit her. Nej, det har han ikke. Ja. Er han bare en? Det tror jeg, han er. Ja, pig. Ej, der er to. Den begge to rammer det også. Ja. Nå, ja. Double BG! Nej, jeg ramte ham med en proximity, så ramte du med begge to med en AFG. Okay, det føles godt. Bare have så... Åbent. Ja. Uha. Uha. Jeg kommer til at gå ud af marken, så med noget af det. Okay. Hvor er pistol over det hele? Jeg har en pistol og sniper. De sidder bare resten i marken. De er FPG fight. Og der er ikke mere mark tilbage, jo. Tæller det, hvis man står her? Det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg skal ind mod korn. Og det er en deagle her. Han... Tæller det? What, den ser mærkelig ud. Nej, det gør den ikke. What, den ser mærkelig ud? Ja, den ser virkelig mærkelig ud. Jeg troede, det var en pistol, jeg havde. Jeg kan ikke ramme ham. Brug en AR. Jeg har ikke en AR. Han har ramt 50. Ja. Oh my god. Okay. Prøv at fight de nogle andre. Det er lidt... Vi kan ikke se dem. Jeg skal ramme to skud. Der er den der. Okay, må jeg få den tilbage igen nu? Den må jeg gerne. Er der en respawn med en der nu? Der er to. Ja, okay. Et dodge, nice. Jeg har haft masser af liv. Han sidder lige derinde. Ja. Han er død. Der er nogen, som andre, der skulle. Ja, det er der. Nogen må pisse lidt blind. Der er nogen på, okay. Han er ramt på 4. Han er nok. Nok. Han er ven sidder nede. Han er død. Kom igen, min ven. Han har den. Han er ramt 50. Han ramte 50 igen. Han ramte 20 hvid. Ja. Han skal bare føde efter, okay. Nice. Skøn dig! Jeg kan ikke nå dig. Det er jo lidt uheldigt. Det er det da. Der var lige en kant. Se, det er... Bitch. Ja. Skal du? Ja.
Jamen det er fordi, jeg vil gerne lige prøve den nye respawn med defense, jo. Det er derfor, så tænker jeg, det gav god mening, at så kunne jeg lige teste den. Ja. Ja. Nu whirlpool. Det tror jeg. Okay, og der! Oh. Ja, det... Flyver den ikke? Jo, det ser lidt mærkeligt ud. Jeg kan godt se, hvad du mener. Oh, fuck. Oh, okay, jeg så ham ikke engang. Han er low. Nice. Du APG op, men det smadrer det, men... Prøv lige på det ikke. Tak fordi de gad at vente. Det var dejligt. Det var meget sødt af dem. Du ramte engang. Nej. Sæt. Dernede er der nogen. Der er et bål. Han er nok ham, der skyder med APG. Han død. Skal vi ned til bålet eller hvad? Det kan vi godt. Dog igen. Jeg tror stadig, vi er deroppe, eller hvad? Ja, jeg tror. Han er ramt, han er... Nå, what? Men hvad? Nej, nej! Hvad? Ej, jeg skal lære at kigge på, hvor mange er tilbage. Ja, det er altså... Det er sgu da en kig... Ej, det havde jeg heller ikke regnet med, det indrømmer jeg gerne, ja. Altså... Okay. Ja, what? Okay. Fair nok. Ej, okay, yes, skide godt. Det er bare det, ej, ham skal vi lige af med ham, han er irriterende. Jamen, det tror jeg da, ja. What? Okay. I don't see floating wings. Nå, jeg griner her. Ja. Første. Jo, til dig, for jeg synes, der er for godt det hele. Jeg synes. Han nok. Ah, ja. Han død. Så var det lige med et sted til mig, det var dejligt. Det er smart. Nej, så tager du mig lige foran. Der var 40. Nå, men der var en derinde også. Jeg ved ikke, hvad der er. Jeg skød bare. Lige foran. Lige nu. Der er en. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. What the fuck? Jeg nokkede en anden også. Nej, du fik dem. Jeg tror også, de stod nok af. Nå. Ja, men hvor er så hun nu? Men et sted, hvor du nokkede en henne. Der. Der. Found him. Found him. What, der er mange mennesker. Ja. Jeg har mange ting. Fuck. Jeg ramte ham og mig selv. Nej, nu stopper du med at sådan alle sammen, man. Jeg fik også mig selv. Så jeg fik jo en lille lærer. Nej, men jeg ramte mig selv. Der er flere. Ramt. Ej. Han døde. Nice. Nå, nu har vi fået tid til at kigge efter de der dumme ringe. Der er firework i hvert fald, den kan jeg lige tage. Men der, det er bare sådan en fyr, det er sådan en blå ring i luften. Du kommer her og kigger. Nå, kom her. Og så er der en overtræde derovre. Okay, så det er sådan... Jeg kan ikke markere træet. Hvor var den første, den siger du? Her var stor. Kan du se den? Nej. Det er nok ikke det samme sted for alle. Jeg kan høre den. Wait. Næh. Jo, wait, er det fordi, jeg ikke har effekter på? Jeg kan ikke se dem, eller hvad? Det burde det ikke. Jeg bruger lidt test. Der er en heroppe også, så. Ja, okay. Settings. Jeg kan ikke se dem. Okay, fedt. Så må du lige vise, hvor de er henne. Det er mest godt. Jamen, jeg kan jo heller ikke finde dem alle sammen. Jeg kan kun se de to. Jamen, du kan mindst sådan se dem. Jeg kan ikke se dem. Hvor han er her? Ja, det er for min bror er. Og der, found it. Sådan. Jamen, så det er fint, så spotter du. Der. Vil jeg tage dem, brænder? Nå, okay. Det var faktisk dejligt, at nogen lavede bare sådan en map, hvor den var. Det kan jeg bedre lide end det der. Og man skal... Vi skulle lade tage dem, brænder. Åh. Ja, wait, jeg har ikke en. Der er ikke nogen her. Man skal prøve helt op, det eller... Det er... Den inde i huset? Jeg kan høre den. Hvordan lyder den? Der, den her. Der, jeg kan ikke se. Der, jeg kan se. Nej, okay. Den er ligesom sådan en brumme. Ja, det er en lidt svær challenge, som jeg kan se den. Ja, det er lidt skæm. Søs, just at the name location, så er det for noget challenge special. Og for at bruge den der. Hun hedder Anna, Anna hedder hun. Yes. Vi får en flank her rundt om. Nakket ham der, den ene. Det ved jeg ikke, hvem er. Ham med det, ikke skud proximity.
Jamen, den er det headshotet. Sorry. Det er simpelthen bare snipe. Tak på. Rammer ikke i sådan 20 sekunder, og så triple rammer jeg. Som jeg havde kaldt den. Nå, jeg hørte det, hvad du sagde. Du er nok blevet snipe. Ja, det kan jeg ligesom fornemme, du sagde nu, men... Han rammer ikke bagen. Han sigter for højt. Ja. Han dog. Ham den ene mand er forgi. Nå. Ramt. Hold trash. Han har ramt 70. Hvorfor har du 10 kills? Har du 10 kills? Har du mere end 10 kills? Du har sikkert mere end 10 kills. Ja, jeg har 10 kills. Ja. Jeg tror 6 af dem er med en RPG. Ja. King Hole, man. Det er faktisk ikke solid gold det her, for jeg har faktisk blå fireflies. Det er rigtigt. Blå. Ja. Blå blejer blejes. Han er RPG-spraten. Han er en big pump. Han er en gamer. Ramte ham. Nej, han ramte om mig. Hold oh, wait. Om bag den her. Nice. Hun er ved. Hun er virkelig ved. Og ikke kommer racistisk eller noget med hende. Ej, det er jo andet ved Cypher nu, hvis hun er sort. Så tror jeg, det er mere okay. Racistisk. Hvorfor er det kun racistisk, hvis ja, hun er sorte mennesker? Jeg ved faktisk ikke. Nå, der er en tilbage. Hver gang det er hvide mennesker, så er folk ligeglade. Ja, du, han sidder op og hygger. I'm a maniac. I'm a freaking maniac, I'm an Englishman. Åh, oh, det bliver endnu mere forvirret, når det er, du springer med. Ja, han er ramt 50. 50. Ræb ham med den. Gør ja, det den. Han er ramt 50 igen. Han er ramt 50 igen. Han er 1 HP. Han er 1 HP. What? What is this? Nå, der er der kan stille, eller hvad? Ja. Jeg kommer til at gå lidt frem, og så falder jeg ned, og så er 20 HP. Nå. Skide godt. Kæft en fest, mand. Så kommer der en eller anden lige med dernede. Hallo? Det kan ikke komme ned og dø. Jo, jeg har 3 HP. Skide godt. Jeg får bare stikke. Jeg får bare stikke. Nej. Der følte bare, at jeg lige med en håndning. Herinde. Ja, der er sådan. Han er arm. Lige bag dig, han er arm. Nå, den er lige der. Du kigger dig selv. Jo. Det er så det der træls ved det her, det er der så mange explosives ting, og så er der kommet bygget med sat sig lidt. Og det er, når man får et explosive, så dropper der 12 rockets sammen med. Ja. Så. Jeg har ikke nogen skud eller noget som helst. Det er den der rebootet. Oj, der mistede jeg min redeploy. What? Jeg fik ikke min kill der. Fanden med crash pads fight dernede. Hold da. Voldsomt. Parkert. Gik det noget? Nå. Hvad er button of steamy stacks? Men så inden i... Der kommer en anden en. Kan vi lige... Ved du hvad man gør? Nej. Måske. Jeg kommer altså til at booste dig ned af. Ja, det er ikke optimalt. Ja, det er ikke... Han ramte 50 ham på vingen. Jeg forstår ikke challengen. Jeg tror heller ikke, de forstår det. Jo, oh, fuck. Hvor er fanden ved jeg skudt fra? Oh, nok. Der får en helikopter af. Nej, de sidder ovenpå, Han. Ej, der er han fløj op, og så ramte han lige katten på vejen ud, og så skyldte han bare ned og døde for det. Jeg kan gerne lige fortælle, at du har det mest mandlige grin. Åh, det er dumt. Ah, ja, det ved jeg godt. Det ved jeg godt. En blå ring herover, hvis du gerne have den. En blå ring? Jeg ved ikke, hvad der faktisk var den der flowchip ring. Åh, det var genialt det der. Ej. Ja, jeg har mega mandig grin. Hvor kæft, det var sjovt. Jeg skal kraften her. Jeg tror, man skal have den ned i selve skorpingen. Jeg kan godt lide sådan en vandstand lige nu, faktisk. Ja, nu er den fin. Yet. Der er Frenchy også helt tilbage, og Sorley er helt tilbage, så er det bare lidt plist. Ja, yeah, true. Er lidt low, men det kan jeg lige uden. Om på vingen er laser. Ui! Jeg tror, det var chaufføren. Nej, det var det ikke. Var det ham på vingen? Nej, ja, det var det. Det var en blitzskin, ja.
Hvad? Chaufføren hopper den i vandet. Okay, det var du. Det var... Jeg sigter for chaufføren, men jeg ramte ham på vingen bag. Jeg ved ikke, hvordan fanden... Hvad fanden laver ham her? Okay. Han er altså, kun snakket. Ham der blev af. Ah, men han er kun hunting. Nå, hvor slår. Der var lige tre, der blev... To, der døde i stormen. Ah. Og han skyer bare efter os. Skyer? Hvad sidder derinde? Ja, jeg kan nok ikke få dig med. Jeg er nødt til at skære dig til at dø i stormen. Wow, Kasper. Det kan jeg også. Da-da-da-da. Det er over... Jeg tror ikke... Overhovedet ikke. Oh my god. Nej, det får jeg ikke op. What? Okay. Okay, what? Jeg fik meget der. Okay. Okay, fair nok. Der var en masse der. Authority begge to på helikopteren. Og så flyver her og tager den anden helikopter omkring Frenzy. Og så tager vi en helikopter hver og lander i hver vores skorsten. Men næsten nu har fanget nogen i luften. Ja, vi lader et våben, så kan man lige flyve rundt. Der er en, der tager den. Nej! Jo. What? Og giver våben. Det er jo... Vi skal bare flyve, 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 flyve. Men så kan vi sgu bare flyve den. Åh, okay. To lamer. Okay. Ja, det, okay, ja. Det får vi ikke lov. Jo, der... Okay, land på den, land på den. Gør det. Det er bare dig, der skal hoppe af. Du skal bare skynde dig. Hop for satan. Go, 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 go! Go, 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 go! Og hvis det ikke er, man skal, så er det fandme ikke ad. Men det var en episk mission. Ja, det var, ja. Bare uden et forhold. Ja, true. Så lad nu være. Lad mig lige lande min helikopter, inden du skyder mig. Fortæl det. Klarer den nu? Nej. Hvorfor klarer den ikke? Hvad? Er det bare en bug challenge, eller hvad? Det er det, han gjorde. Man fik, han fik han. Så den skal... Wait! Og så går han ind i den igen. Hvorfor? Skynd dig, zonen er her. Jamen, bare... Jeg prøver lige at se. Hvis jeg nu går ind i den igen, så... Så kan jeg komme ind i den her igen? Det er det så spørgsmålet. Så jeg kan. Jo, nej. Som det ikke virker. Så ser. Ja, det virker ikke. Fedt. Den challenge der, den... Den er lige meget. Den skrotter vi. Vi lader som om bling blong, den er klaret. Skide. Altså, jeg synes vi klarede den. Så bare Fortnite, der ikke er enig. Ja, ja. Så. Det er det samme med min Frenzy, den fungerede heller ikke lige til starten. Der kommer nok en fix i morgen med, at den er nok bugt. Ja. Yeah. Ja, så skal jeg lige op til teksten til, hvad man faktisk skal gøre. Ja, yeah, true. Ja, der skal alle ham den anden ud i vandet. Han nok ham ud i vandet. Der er flere. Han anser os også. Nå, hyggeligt. Han er cracked. Han er low. Så. Ja, har du ikke lagt en SMG? Jeg har lagt en SMG, ja, derfor jeg... Jeg bliver med at gå over til min... Hov! Der var satan, der var nogen på mig. Hvor han rammer selvfølgelig. Væg. Der er ikke nogen af mine væg her. Han er nok den ene. Ja. Jeg har brugt noget til at bruge med kæld. Ja, det kan. Kan jeg nå det? Meget skade den her. Med det gerne, sandt. Peace, han har et medkæld her med. Nej. Nå, hvordan er den sidste, siger du? Nej, han sidder dernede. Åh. Oh. Peek! Dang it. Vender hun aldrig. Fuck, så røde hun så. Hun er uden skjold. Okay. Jeg tror ikke, hun er med at bygge med. Hvor blev hun af? Hun er stille. Hun What? Er p- Ja, hun gik. Hun kunne midte sgu sudoku der. Kunne midte sudoku? Det var godt. Midte sudoku. Har du aldrig hørt det? Nej, det har jeg sgu aldrig hørt. Jeg kan lide det. Anime form for Suicide, tror jeg. Nå, Sudoku? Okay, fair nok. Ja. Ja, det er også Suicide, der skal sidde og lave sådan nogle. Det er fucking gedeligt. Det er det. Det giver god mening.